Vi spiller Up It But You're A Cube. Previously. Tillykke, Malle. Du vandt simpel. Jeg klarede den hele. Ej, det er løgn. Malle har vundet 2. Det står 2-0 til Malle. Ja, jeg kommer ud her. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch ved at trykke på det øverste link i videobeskrivelsen. 2-1 står det til Malle. Men før du ville aldrig have klaret den uden mig, så kan jeg godt lige sige. Ja. Sig lidt højere for. Jeg har aldrig klaret uden dig. Sig det lidt højere for den dag. Jeg havde aldrig klaret det uden dig. Det er denne her år, vi skal. Det er easy. Easy breezy. Ja, er du klar? Hvad stod der? Hvor mange baller? 32? 1, 2, 3 nu. Åh, Malle, du tøvstarter. Det er meget jeg godt, fordi du fik også et meget stort spring. Ah, det er vist ikke helt rigtigt. Nej. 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 Åh, du er så ondt ved mig. Siger du? Nej! God! Nej! Yes. Nej! Malle, ej, hvor er det irriterende det her. Yes. Ej, hvor er det dog irriterende det her. Nej! Nej! Nej, ja! Hvad for en er du på? 7. Jeg er på 11. Ej, hvor er det irriterende. 12. Åh, oh, kom så. Op ad den bakke der. Ej, 12 er irriterende. 12 er irriterende. Det kan jeg lige høre. Jamen ikke, når du kommer til. Den er ikke irriterende for mig. Jeg er god til den. Det ved du jo ikke. 12. Åh, oh, nej. 14. Ej, ja, det kan jeg godt se, hvad du mener. Nej! Ej, helt ærligt, seriøst. Come on. Åh. Oh. Åh, oh, nej. Okay. 16 er endnu mere irriterende. Er 16 mere irriterende? Okay. Næsten, nej. Åh, oh, åh. Oh. Ej, jeg sidder fast. Hvad sker der her? Mm-hmm. Oh my god. Her. Åh, oh, der var den. Og jeg kan godt se, hvad du mener. Nej! Godt! Nej! Åh, oh, nej. Hvad nummer er du på? Nej! Åh! Oh. Nej! Malle, du gør mig helt forskrækket. Ej, nu starter jeg helt ned fra bunden af, fordi du skræk. Nej! Nej, hvor du skriger. Godt, Sula. Åh! Oh. Det var godt. Fis af, jeg kan ikke se for dig. Nej, for filan. Det er sjovt at se, at du fæler. Overhovedet ikke sjovt. Jeg er på nummer 21. Ej, hvor er det irriterende. Hvad er du på? Ja, det vil jeg ikke sige. Det er en hemmelighed. Det er en hemmelighed. Hvad skal jeg her? Nå, jeg skal selvfølgelig... Biu! Sådan der. Activator. Ja. Men det kan du ikke til at tænke. Ikke en undej. Altså, du kommer aldrig lige så langt. Jeg kommer ikke til at være irriteret over den. Nej, du kommer aldrig til at komme på den. Åh, ej. Ej, ej. Var lige ved at sige, jeg var lige ved at sige, det var irriterende, men jeg lod være. Ah, jeg skød mig selv ud igennem et hul. Nej, hold nu op, mand. Nej, hold nu op. Jeg tror godt lige, vi har fundet venner. Ej, stop nu. Stop nu. Vi har fundet venner, guys. Hvor langt er du? 31. Ja, så vinder du nok den her. Ja, nu har jeg vundet, guys. Har du vundet? Ja. Seriøst? Nå, godt for dig, hva'? Det var jo lidt ærgerligt. Hallo, kom nu videre, mand. Sådan en. Har du været? Du har vundet. Ja. Ej, hvor irriterende. Så står det 3-1 til dig. Skal vi ikke bare sige, at jeg har vundet? Nej. Hvad, kone? Den der, du fandt? Det var tutorial et eller andet. Tutorial bonus, tror jeg, den hed. Hvad er den der? Ej, den er da... Den er da irriterende. Hvad har du fået? 500 coins. 500 coins? Okay. Woohoo! Ej, okay. Man skal ikke trille sig hurtigt her. Skal du skynde dig? Jeg skynder mig så meget, jeg kan. Sådan der. Nå, den var lidt svær, Malle. Nå, hvad så? Hvor fik du den henne? Der. Coats. Coats? Hvor? Coats? Hvor står der coats? Der! Coats! Redeem code. Tutorial. Tutorial bonus. Boom. Submit. Juhu. Nu er jeg rig. Vi tager den her over. Og er det den afgørende eller hvad? Ja, men jeg tror, vi allerede ved, hvem der tager. Okay, vent. Hvad skal der ske, hvis jeg... Der står jo 3-1 før. Okay, jeg har tabt. Okay. Men jeg kan redde æren ved at vinde den her. Ah, Malle, du skubbede mig. Jeg kan ikke
skal skubbe. Det gjorde du. Men det kan man ikke. Nå. Fuck, jeg fandt. Åh, oh, nej, jeg gjorde det igen. Yes, yes, yes. Ej, seriøst. Hvorfor er jeg så dårlig til det her spil, mand? Det skulle jeg godt spørge. Åh, ja. Ja. Nej. Ah, hvad er du på? 4. På 4? Okay. Nej, 5. På 5? Ja. Kom nu. Kom nu. Ja, jeg klarer den. Jeg klarer 3. Stop nu med at ligge oven på din laser der. Ja. Nej! Åh, hvor er det godt at høre, Malle. Jeg er på 5. Hvad er du på? 6? 7. 7. Nej! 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 Ja! Ja! Nej! Kom nu! Ej! Åh, hvor er den irriterende, den her. Yes, jeg havde den endelig. Hvad for en? Nej! Hvad klarer du? 7. Ah, Jesus. Tag dig sammen. Ja. Ej! Ej, seriøst. Nej! Der var en knap, jeg skulle have trykket på her. Nej! Nå, her. Nå, hallo! Så tryk dig på den knap. Der var den, ja! Ej, jeg kommer da til at tæve kæmpestort, hvis ikke Malle hun... Sidder fast. Sidder fast et eller andet sted. Det håber jeg, hun gør. Mm. Der er stadig en chance. Ja, den chance er jo stor. Ej, men den er der. Ah, 1%. Nej, kom. Ej. Juhu. Ej, Malle, det kører simpelthen ikke godt. Hvad nu var du på? Det ved du godt. 15. 15? Hvor er det? Ja, nu er jeg på 15. Ja! Du er på 15, okay. Så kan jeg lige stakke. Ej, seriøst. Har den her seriøst den nemmeste? Ja. Hvor mange baner var der i den her? Ej, hold nu op med det der. Ja, jeg klarer den. Den her terning, den er for sindssyg, mand. Hallo. Vi skal herover. Nej! Hvordan talte det der? Nej, hold nu op. Nå, så der er der en chance, hva' Malle? Mm, den er ikke særlig stor. Ej, men den er der. Ja, så skynder du dig op. Kom så op. Ja. Nummer! Hvad nummer er du på? 15. Ej, var det godt. Malle? Man kan ikke komme forbi. Er det dig, det her? Jeg tror, jeg så dig. Jeg så dig. Oh, hvad skete der? Det er ham der. Hvem havde så meget fart på? Man kan ikke komme forbi der. Far, man kan ikke komme forbi der. Det er det, jeg siger. Hvad skete der? Ej, seriøst. Nå, no. Oh, yes! Far! Ej, kom nu ned i det der hul der. Nu, far. Hvorfor kan jeg ikke komme ned i hullet, mand? Far. Ja, jeg skal... Sådan der. Far, det der talte ikke. Jo! Det er så godt, mand. Nej, hvorfor starter jeg der igen? Fordi at... Du fik en straf. Far. Du fik en straf. Jeg startede der igen. Ja, det er fordi, du ikke har trykket på checkpoint. Far, det? Nej, hold nu op. Nej, kom nu op. Kom nu op. Malle, vi er forsvundet fra kameraet. Vi er på igen nu. Ej, seriøst. Come on. Hvad baner du på? 16, siger du? Må jeg lige få den igen? Ej, var det godt at høre. Far, det var ikke overhovedet ikke. Far, dø! Ej, Malle, du skubbede mig ud. Det var altså også svært. Malle er lige hælende på mig, så nu skal det gå stærkt. Ja, også mig. Åh, åh. Hej, far. Er det dig? Det er det sandsynligvis, ja. Hej, Malle! Fuck, det var det, jeg fandt. Jeg er på 19. Hvad er du på? 19. Ej, det var Malle. Malle, Malle, Malle! Jeg kommer efter dig! Nej, kom nu! Hvordan redde jeg? Ja! Jeg redde lige mig! Nej, jeg røg ned i hullet! Seriøst, seriøst. Hallo? Ej, hvor er det tarveligt. Det der var så Nej, mamma, hvor grønt det der igen. Ej, Malle, jeg kan ikke komme forbi 21. Godt. Bliv ved med det. Bliv ved med det gode arbejde. Ej. Nej!
Du går da godt nok op i det, hva'? Ja, fordi den... Ja! Min far, den er så lidt langt. Hvad for en? 23. Det her, det er jo den sidste bane, vi spiller med alle i den her omgang. Ja. Ja, det må man jo så sige, du har. Hej. Ej, blev jeg seriøst? Nej, det gør jeg også! Hej, hvor godt, så er jeg foran. Videre! Nej! Åh! Nej! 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 Hold op med det der! Godt. Jeg har seriøst muligheden for at overhale med alle herovre. Godt. Kom nu. Nej. Malle, jeg kan ikke se... Ej, hvor er det godt! Det var det sidste fyldt. Så du nåede ikke over på checkpointet? Nej. Jeg er på en af dig, når du ikke kunne klare, når man er 21. Nej! Ej, come on. Nej, stop. Ej, kom nu. Det er ikke sjovt. Ej, Malle, den er irriterende, den her. Far. Ja. Mm-hmm. Er du sur på mig? Nej. Sådan der. Yes. Endelig. Ja. Ej, der var lige en, knap, vi skal trykke på her. Hvad bane er du på? Stadig træk. Nej! Hvordan var det fair? Det var så fair. Hvad skal vi herop? Vi skal... Oh my god. Ah! Altså, det er også dagen, du har været her. Hvad mener du? Okay. Nej! Nej! Hvad skal vi så her, Malle? Jeg forstår det ikke. Godt. Hvad bane er du på? Jeg er ej, på 23! Nu kommer jeg da til at vinde for sindssygt her. Ej, mand. Det var da irriterende. Sådan. Ja, så kører vi ned her. Bum, bum, bum. Ud her. Ja. Godt. Ja. Den vej der. Nej! Ej, hvor... Jeg bare lige med ej, hvad sker der her? Jeg kan ikke finde ud af den her. Jeg falder lige på det sidste stykke. Nå, det var ikke så godt, hva'? Ja, så bare vent til du kommer til 26. Den er simpelthen irriterende. Jeg håber, jeg gør den lige måske. Ja, det håber jeg ikke, du gør. Hvad skal man her? Jeg håber, jeg kan komme videre fra 23. Ah, nu ved jeg det. Den er lidt tricky, den her. Men jeg tror, jeg har den nu. Tak, Gasper. Åh, den er svær, den her bane, hva'? Ja! Nej! Fik det. Jeg håber... Seriøst. Ej, hvad er det? Den er virkelig irriterende, den her 26. Det var 23 også, men nu er jeg lige kommet forbi. Ja. 24, 25. Ja, held og lykke på 26. Jeg er på 26. Ja, den er dejlig svær. Det har jeg selv. Ja, det har du. Jeg kan simpelthen ikke hitte ud af den. Det er gået nemt. Hva? Du er ikke kommet videre, vel? Nej, ikke lige. Nej! Jeg nåede, jeg var nemme! Ej, hvor er den dog irriterende. Jeg var lige ved. Det var ikke fair. Den er virkelig irriterende. Kan du se, hvad jeg mener? Ej, jeg bliver så sur. Nu er jeg seriøst brugt. Ja, jeg klarede den! Det er løgn. Jeg klarede den. Det er løgn. Jeg har lige klaret den hele banen. Hele banen? Ja. Far, skal jeg vise dig det? Ja. Du skal gå bag. Du skal ikke gå derovre. Hvad mener du? Mamma, når du skal hoppe på den der, så skal du gå til baglæns. Ikke den der, men du kan se sådan, når du kommer derop. Ja, lige der. Ja, hvad så? Så prøv at kigge bag dig. Bag mig? Ja, kig op. Der er så sådan nogle cirkler, man skal have på i stedet for. Nå, okay. Okay, ja, men så kunne jeg jo have blevet ved med at gøre det samme forkert. Igen og igen. Okay. Ja, det er godt, jeg har dig. Havde jeg dog bare selv hit ud af det. Okay, så vi skal herover. Ej, seriøst. Okay, men det var noget nemmere end det, jeg var i gang med lige før. Men lidt irriterende med alle, hun vandt for fjerde gang nu. Du vandt for din gang, og det var fordi, jeg sad fast. Ja. Ej, var det irriterende. Jeg vil igennem. Så kryds fingrene for mig. Nå, så siger du, at jeg skal herover. Sådan. Ej, var det bare det, mand. Det var jo monsternemt, jo. Havde jeg bare vidst det, så havde jeg vundet for længst.
Nå, tak fordi I så med. Håber I synes, det var sjovt at se os som terninger denne her gang. Og hvis ikke I har set vores video, hvor vi er pooler, så skulle I tage og gå og se den video. Den var også rigtig sjov. Det var en rigtig sjov op i den op i Bodger Bowl. Men jeg tror, vi skal spille videre på den her på et andet tidspunkt. Tak fordi I så med. Hej hej!